Ja, men kom da. Kom, hvalpe. Ja, kom så, dygtig. Kom så. Kom da. Dygtig. Jamen, vi skal åbne lågen. Kom så. Kom da. Dygtig. Dygtig. Kom så. Dygtig. Kan jeg godt. Ej, det er flot. Kom så. Kom så da. Kom så da. Hej, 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 hej. Hej, hej, hej. Ej, hvor er I dygtige. Det var flot. Har vi alle med? Jamen, det var så fint. Det var så fint. I kunne jo godt selv åbne. Det var flot. Der var Mutti. Ja. Ej, hvor er I dygtige. Ja. Det var flot.